Jeg mener jo, at reglerne er jo til for at beskytte, præcis som du siger, ophavsmændene. Men jeg synes, det skal være i et fornuftigt omfang. Jeg synes ofte, så har jeg en idé om, at store musikere eller filmskaber, de tjener simpelthen for mange penge på deres produkter. Hvorimod, jeg kan godt sætte mig ind i billedkunstneren, der har lavet et unikt produkt, der måske har en årsløn på 150.000 kroner, skal have sin ophavsret dækket. Men for at vende tilbage til de regler, vi har hørt om her på Symbose, om jura, billedkunst og design, etc. Hvad mener du om dem? Synes du, at det er godt, at vi har sådan nogle regler? Absolut. Jeg var ret fascineret af hele aspekter omkring arkitekturen. Fordi det jo gik op for mig efterfølgende, at man rent faktisk også kan plagiere sådan indmaden, når bygningerne bliver bygget. Så hvert lag, der er, hvis du kopierer den struktur, så har du også foretaget plagiat. Men at de så, men det aspekt, at de så ret let på det med, at man fandt inspiration i andre bygningsværker, det kom faktisk bag på mig.